Vi sætter natriumklorid ned i reagensglasset. Skal vi næste ting? Sølv, nitrat, ned i reagensglasset og blander det. Vi tilsætter kaliumjodid. Vi tilsætter bynitrat. Det skal ikke sige nu, idioter. Vi tilsætter bynitrat. Vi tilsætter Hvorfor laver du bare den der? Det er også med bly. Vi tilsætter bariumklorid. Kobbersulfat nu. Vi tilsætter kobbersulfat. Vi tilsætter sønitrat. Så gør det bare opkast. Okay. Skal vi så lige tage en bette video, hvor vi... Og vi tilsætter kaliumkromat. Hvor fanden er det blå? Vi tilsætter nu kaliumhydrogen fosfat. Vi tilsætter kobbernitrat.